Ja, du er så dygtig. Så dygtig, du er. Så dygtig. Ja, så dygtig. Og nu er du så meget mad, så du faktisk smider med det. Det kommer på. Ja, så vil du godt have en morgenbad hver dag. Der er beviset for, at det er en slank nis. Hvad? Der er beviset for, at det er en slank nis. Det er hun, men hun æder en lille stol. Ja, det er den. Hun er en slank nis. Chipsøden hernede fra.